tilbage, men jeg har lige noget, jeg gerne vil sige her til det andet sidste nummer. Det er sådan, at de har i 2 måneder haft det her nummer til at kigge på. Det er det, vi kalder for vores jubilæumsnummer i år. Det I hørte ikke lige før, men førhen igen, det var vores jubilæumsnummer for 5 år siden. Så i år har de fået nyt et. Og det her nummer er valgt med stor omhu. Da der ikke er særlig mange spejderorkester tilbage. Vi er 2. Ja. Da jeg startede tilbage i 2006, var vi 20. Så det er ikke særlig mange, der er tilbage. Og det her orkester har selvfølgelig også lidt under op- og nedtur med antal, der er her. Der var på et tidspunkt, der var de 3. Det er vi ikke mere. Tværtimod, vi er rigtig mange nu. Så det nummer, vi kommer til at spille for jer nu, betyder rigtig meget for os.
spillet land og rige rundt. Vi har så galt været inde et år, hvor vi er inde og sætte et helt kæmpe vogntog inde på hovedbanegården Spejder, der skulle ud på tur. Var vi og spille nede på perronerne, og derefter gik vi op i selve hallen, og der gik vi og spille. Jeg siger jer, det var så ubeskriveligt. Jeg synes, det er fantastisk, at I har nået det, I har nået i dag. Jeg husker, da jeg startede her, flere gange så var vi kun 2-3 børn, så tænker jeg, kan det her da blive ved? Ja, vi bliver bare ved. Vi skal bare holde ved. Og der kan vi så se resultatet af i dag, hvor er det dejligt. Og hvor er I gode. I er simpelthen bare fantastisk gode. Grunden til Ola og mig at være med i det her tamburkorps, det er, at vi havde en søn, der spillede, og vi havde der spillede trommer, og vi havde en datter, der var tamburkorps. Så vi var ligesom naturligt bare inde i det der. Vi havde jo også vores kære gamle Jakob, som der var lederen, og Ola og mig var assistenterne. Vi tre, vi havde et godt team. Vi havde super mange weekender, hvor vi hyggede os med børnene, spillede, vi legede, vi spiste. Jeg kan huske, at vi engang var ude i Ganløse på en rigtig, rigtig gammel, primitiv hytte. Og Ola og mig, vi havde bestemt os for, at vi skulle have hjemmestegte kyllinger. Og der var ikke gryder. Der var ikke nogen ting. Så de her gryder, de blev så stegt. De her kyllinger, de blev stegt i en kæmpe stor krukæde, som man normalt laver til at lave tøj i. Men vi fik noget super lækker mad, og sådan kan jeg blive ved med at fortælle. Vi havde nogle fantastiske oplevelser, som vi kan leve højt på i dag. Og det var for Ola og mig også, vi var også nede og se spille i center. Hvor er det dejligt at se det, at vi har været med til at starte op og sige, og blive ved med at sige, det skal blive sådan noget, det skal blive sådan noget. Og nu står vi her i dag, og I er fantastiske. Lov mig, bliv ved, bliv ved, bliv ved. Det var en fornøjelse. Tusind tak skal I have, og rigtig meget held og lykke fremover. Tak. Thank you.